Hvor rider den ud henne? Ja, fordi det er den, der er den midt i, ja. Er det længere op på mig? Lige ud. Den er heroppe. Det er jeg. Så den bedste stejl. Okay. Er vi klar? Ja, vi er klar. Vent lidt, jeg skal lige have den. Okay, vi prøver den lige, og så tager vi den om, hvis det er. Ude på den store savanne i SL-kongressen lever gaffaebraen. Gaffaebraen, den er et meget ensomt dyr. Den har mistet sin eneste ven, gaffaosenbenet. Gaffaosenbenet blev væk på ørkenen, på Deførkenen. Men da gaffaebraen er jo en meget glad dyr, kan den godt ride rundt og have det godt. Den stejler, og den er god. Men en dag, så vil gaffe... Nej, den gik lige galt. Den gik lige galt. Okay. Ude på SL-kongressen Savannaen lever gaffaebraen. Gaffaebraen er et meget ensomt dyr. Gaffaebraen har mistet sin eneste ven, gaffaosenbenet. Gaffaosenbenet blev væk under Deførkenen. Deførkenen er et meget slemt dyr, og der lever gaffaosenbenet nu. Den er ensom og forladt. Selvom gaffa... Vi prøver lige en gang til. Ude på savannaen på SL-kongressen lever gaffaebraen. Gaffaebraen er et meget ensomt dyr. Gaffaebraen har mistet sin eneste ven, gaffaosenbenet. Gaffaosenbenet blev slugt af sandstormen i den frygtelige Deførken. Så nu er gaffaebraen meget ensom. Men selvom gaffaebraen er ensom, kan den godt være glad. Den stejler ude på den store savanne på SL-kongressen. Men en dag vil gaffaebraen ride videre til Lyngsø. Lyngsjunglen. Du kan ikke komme for langt væk. Her? Nej. Her. Okay. Okay, nu skal den være der. Ude på den store savanne i SL-kongressen lever gaffaebraen. Gaffaebraen er et ensomt dyr. Gaffaebraen har mistet sin bedste ven, gaffaosenbenet. Gaffaosenbenet blev slugt af en sandstorm i Deførkenen. Så nu går gaffaebraen og er meget ensom. Men selvom den er ensom, er den glad. Fordi den har en savanne, og den kan stejle, og den er glad. Men nu vil gaffaebraen ride videre til Lyngsjunglen.